Har du ikke været med på møder? Nej. Og nu er du Så var der bare en, der lignede mig rigtig meget. De sidste gang, hun gør det. Fart på, Valdemar. Du ligner hende mega meget. Er det ikke sådan, at hun tror, at lige er mig? Jo, prøv at kigge på sådan nu. Jeg har tænkt hele dagen. Nu kampen. Okay. Bare fortsæt, Valdemar. Fart på. 25 valg. Fordi ellers så kan jeg jo ikke